ser en anden pige. Eller jeg har set en anden pige. Hvad siger du? Ja. Ja, jeg har været sammen med en nogle gange. Jeg er glad i de der konkurrenceoplæg. Jeg sagde, jeg gjorde. Nå. Det må du undskylde. Det var ikke... Det var ikke planlagt, det var... Skidt bare. Er det alvorligt? Det må det være, ellers behøver du da ikke at fortælle mig det. Ja, det tror jeg. Er hun smuk? Det må hun være. Ja, det er hun. Studerende. Så må hun da være virkelig ung, hva'? Mm. Ja, hun er ung. 3. års. Hold da op. Går du fra mig? Ej, jeg går ingen sted. Godt. Men vi bliver nødt til at finde ud af, hvad værelserne på en eller anden måde. Ja, ja, selvfølgelig. Det er klart, det skal vi da finde ud af.